Og ja, det er mit værelse. Det første er den her computer. Jeg synes, det er meget fedt. 8 ud af 10, men jeg er mere sådan til Apple eller Mac. Det her, når man så tænder i det, så er der lys, og det laver bare en mega fed lyd. Og så er det tredje af den her skole. Den er så blød. Og det sidste er det her cola-køleskab. Det er ret lækkert. Så ligger der cola i, så Cola. vi her. Cola i. Der kan være 12 cola i, så det er jo ret lækkert. Og så hvis du lige skal udenfor, der har en forlængerledning, så kan du bare tage den med. Og så tager vi Sofies værelse her. Det er også ret flot. Vi starter med en spejl her, som kan skifte. Som du kan både styrke det, du kan skifte farver til træ, og så du kan styrke det op og ned. Det synes jeg er ret. Jeg giver den 9 ud af 10. Ja. Hvad har 10 ud af 10 gjort? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke til mega spejl. Jeg vil skrive i kommentarerne, hvad I synes. Så er der min japanske sodavand. Ja. Og det ved jeg godt, det gør særlig meget den. Så tager vi en seng her. Hun er stor fan af Michael Jackson, som I kan se måske. Hvad rater I hendes seng? Husk skriv det i kommentarerne. Jeg synes, jeg rater den 8 ud af 10. Den er ret stor. Det er ret lækkert. Men det var det for det var det for i dag. Yes. Vi ses. Vi ses. Hej. Hej.